fik at vide af min mor, at vi skulle rejse. Vi vidste ikke, hvor vi skulle hen, min bror og jeg. Min mor og min far var ikke så gode ved hinanden. Min far tæskede min mor hele tiden. Bare når hun kommer for sent, et minut fra arbejde. Hver dag får min mor tæsk, blev truet med en pistol. Mig og min bror så det hele tiden, så lige pludselig min mor var væk en aften. Jeg tror, der gik 2 uger, før vi så hende. Og så lige pludselig så vækkede hun mig og min bror. Vi vidste ikke, hvor vi skulle hen, min bror og jeg. Alting blev bare pakket sammen. Jeg havde t-shirt på, jeg havde shorts på, jeg havde klipklapper. Det havde min bror også, og min mor bare helt pakket sammen. Det forstod jeg ikke noget af. Så kom vi til lufthavnen, så står der en hvid mand med min mors navn på et skilt. Og så kørte vi bare ud fra en lufthavn. Jeg mærkede ikke kulden udenfor, fordi vi sidder i bilen, der var ret varmt. Da jeg kom ud, det var sgu noget helt andet følelse. Det er pissekoldt, kan jeg godt se dig. Min opvækst i Filippinerne er bare fucked up. Altså, når jeg tænker tilbage, det er fuldstændig skudt i hovedet. Min mormor og min morfar var den, der opdragede mig og min bror. Og min mor kunne ikke rigtig finde ud af at passe os. Mig og min bror, vi savnede det kærlighed, som man skal have fra forældrene. Det mærkede vi ikke. Hvad gør man så, når man ikke kan mærke det kærlighed? Man laver noget for at få opmærksomhed. Udfordringer, da jeg kom til stede, det var nok kommunikation. Mange folk, der gik på folkeskolen. Når du ser en som mig, som fra udlandet. Jeg kan tydeligt huske, der var en af dem, der sagde perker eller nier. Det forstod jeg ikke. Jeg havde en ven, som hed Haris. Han er bosnier. Han forklarede mig det. Forklarede det hele, hvad det var, det Randrundes sagde til mig. Jeg troede bare, det var bare venligt. Snakke dansk til mig og sådan noget. Men det var det slet ikke på den måde. Det var racistisk. Alt det, de sagde. Og det forstod jeg ikke. Så jeg smilede bare. I Filippinerne, der er det helt anderledes i forhold til her i Danmark. Det er slet ikke det samme. Det handler ikke, da jeg kom til Danmark, det handlede ikke mere om at overleve. Hele tiden skal jeg tage kampen op. Og man skal ikke være vist svaghed, altså bliver man slagtet. Hvis der er nogen, der træder dig på stortåen, så smadrer du dem bare fuldstændig øje for et øje. Gør man noget, så gør jeg der også noget. Ikke? Fordi alt det, jeg har oplevet i Filippinerne, alt det vrede, og alt det opmærksomhed, som man leder efter. Men her i Danmark, det behøvede slet ikke mere. Men det havde jeg ikke forstået. Jeg troede stadigvæk, at det handlede om at overleve hele tiden. Men det har jeg svært ved at lægge bag mig. Så jeg har haft 2 grove voldsdom. På grund af bare det, alt det, jeg har oplevet i Filippinerne, og på den måde, jeg er vokset op på, og sådan nogle ting. Så det har haft nogle konsekvenser. Altså, det har taget hårdt på mig. Jeg kan stå til at blive udvist af Danmark, hvis jeg ikke tager mig sammen. Jeg bryder mig ikke så meget om min far, på grund af, han var grund til, jeg er,
som jeg er. Han fik mig ind i en bande og viste mig alle de forkerte ting, som man slet ikke ser, altså børn skal slet ikke se fra ens forældre. Nogle gange så skriver han nemlig på Facebook, nu har han fået sig et nyt familie, og så skriver han til mig, til min bror og jeg, efter nogle penge. Han kan ikke finde et job på grund af, altså han er helt slidt af. Så han spørger efter penge fra min bror og jeg, men så har jeg skrevet til ham, det er jo ikke mit ansvar at skulle forsørge ham. Jeg føler mig hjemme her i Danmark. Jeg har boet i Danmark i 11-12 år. Jeg føler mig meget, meget godt tilpas her i Danmark. Jeg føler mig hjem. En af grunden til, at jeg synes, jeg er et meget bedre sted i dag. Man bliver jo voksen. Man kommer til at tænke over alle de ting, du har oplevet. Og for eksempel med al de aggression, jeg har haft. Og alle de dårlige ting, bare altså, i det hele taget, man har oplevet. Her i Danmark, der får du virkelig lov til at tage det tid, det tager, og lægge alt det tilbage og starte et nyt kapitel i dit fucking liv.